Ser lige et klip. Who lets a dog out? Wulff, Wulff, Wulff. Dolph og Wulff har været vidt omkring og mødt mange forskellige slags danskere. Deriblandt landmanden Ronald Hanstrup. Ja, det var der, Wulff. Det er Dolph. Hej, dag. Velkommen til, Ronald. Dag. Velkommen til. Ja, Ronald. Dag, herr Ronald. Ja. Spændende at være her. I kunne finde. Ja, vi fandt det. Ja, I har taget det gode at være med fra København. Herr Ronald. Jeg kan glæde mig til at dræbe en gris. Nå. Det er næsten det samme som at dræbe et menneske. Det kan kun være en positiv ting. Ja, ja. Her kan vi jo godt lide mennesker og dyr. Ah, okay, og så også lige de der dyr i slagter, ikke? Dem kan I vel ikke så godt lide? Jo, dem kan vi godt lide. Fordi de giver penge i kasse. Ja. Det kan vi godt lide. Godt. De giver penge i kasse, jo. Ja, fint. Godt. Ja, I er sådan det. Her har vi et stald med defekt gris. Defekte gris? Ja, det er syge gris. Hello. De ser ikke helt glade ud. Det er ikke sådan nogen... Jo. De defekte gris, den bruger vi til luksuspålæg. Ja. Ja. Det er det gode ved svin. Alt kan bruge sådan svin. Og også defekte grise. Ja. Det gode, noget af det bedste, det er svulster, det er det. Det kan du skiveskåre til sådan en silkeskårens pålæg, hvis du har været i supermarkedet. Der har de noget, der hedder silkeskårens pålæg. Det er svulster. Det har jeg før i tiden været meget vild med, men det kan godt være, det ændrer sig i fremtiden. Ja. Så kan vi gå over i stald med rask gris. Goddag. Ja. Oh, de ser egentlig ikke så yndefulde ud, vel? Nå, det ved jeg da. Jeg inseminerer selv de fleste grise selv. Du inseminerer dem selv? Ja. Jeg skulle da have med min egen gønter. Nej, skulle da have med min egen gønter. Men det der i København, de har så mange fordomme. De kommer over, så tror de, vi går i seng med vores dyr. Det gør vi. Nej. Nej. Ronald, hvad kan det der? Ja, det er lort. Det er lort. Ja. Og det glæder jeg faktisk mig lidt at se, at det er lort, fordi det kommer ud af svinene, ikke? Ja. Og det er den eneste del af svinene, jeg er sikker på, man i hvert fald ikke bruger til noget. Det er jeg glad for at se. Kører du nogle gange romkugler? Jeg elsker romkugler. Ja. Ja, alt kan bruges fra en svin. Ronald er ikke den eneste farverige skikkelse, Dolph og Wulff har truffet. En anden er Mark Madsen, en politimand, der skulle give dem nogle tips inden deres besøg på fristaden Christiania. Dag, mit navn er Dolph! Dag, Dolph. Mark Madsen. Ja, vi er glade for, at du gider at ligesom forberede os til, at vi skal på Christiania. Ja, det kræver det forberedelse. Skal vi komme ind for? Ja. Ikke så meget snak. Nej, ikke så meget. Skal vi komme ind for at kigge lidt på det? Ja, Christiania kræver forberedelse, lad os komme i gang! Det foregår derinde! Det foregår derinde, sagde jeg! Lad os få kigget lidt på det her. Har du set sådan en før, Mikael? Nej! Dolph, pas lige på. Det der skal du nok ikke have fat i. Jeg tror ikke... Jo, lad ham da kigge! Ja, lad ham kigge, Mikael. Han kan jo godt lide. Sådan! Mark! Ja, vi skal på Christiania! Undskyld, må jeg lige sige... Nej, Mark Madsen! Vi indtager Christiania! Drenge! Det nye navn! Kom så! Er du klar, Mark? Jeg er klar, Dolph! Kom op på bækket! Læg dig ned, sagde jeg! Læg dig ned! Væk! Undskyld! Sådan! Hey, stop lige i gang! Hey, altså, det her tror jeg ikke... Hvad sagde jeg lige til dig, Wulff? Så vidt jeg forstod, er jeg jo ikke Christianit. Jo, du ligner sgu Christianit. Nej, ikke, så hører vi os. Jeg hører det gang. Så hører vi os, Wulff! Hey, må jeg spørge om ting, Mark? Hvad sagde jeg om det? Du snakkede noget om, at jeg skulle ned og ligge. Jeg er lidt nede, ikke? Altså, du er helt nede, når vi siger det. Det er nede, Wulff. Er det en Christianit? Er de nede? Det er en Christianit. Sådan! Vi afhører ham. Ja. Hvad ved du? Må jeg spørge, Mark, er det... Hvad ved du? Er det nødvendigt for at blive forberedt til en tur på Christiania, det her? Svar på spørgsmålet! Lad mig få spørgsmålet en gang til. Svar på spørgsmålet! Hvad ved du?